Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video. I dag så vil jeg vise jer, hvordan mit Minecraft det ser ud. Det vil sige, jeg vil vise jer mine single player verdener, og jeg vil vise jer mine multiplayer servers en for en hurtigt. Så lad os bare starte med single player. Den første vi ser her, det er Dulex Survival. Den var jeg faktisk inde på her tidligere for sjov, bare lige for at tjekke. Som I kan se, så er der cheats på, og det er simpelthen fordi, at jeg har sat den til Game Mode 3, så jeg kan flyve rundt og tjekke, så jeg ikke er survival mode mere, fordi den blev ødelagt, hvis der er nogen, der husker tilbage. Og jeg har slettet min single player, eller min let's play, fordi den var, det var ikke så god. Så lad os nu se, om vi ikke kan komme ind på den. Så prøver vi. Okay. Som I kan se, så er vi i Game Mode 3, og det her, det er egentlig sådan, den ser ud, hvis der var nogen, der var i tvivl. Skal vi lige lave noget sådan noget cinematic ned her? Det er egentlig sådan her, den ser ud, og der var en masse ting, jeg går ikke over all alting, men nu kan I bare lige se det lidt. Oh shit, jeg lægger herovre. Det har jeg altid gjort. sådan ser det ud. Det er meget spændende. Så skal vi prøve at gå indenfor. Grunden til, at jeg stoppede min single play, det var simpelthen fordi, at mine kister, de forsvandt lige pludselig. Det vil sige, alle mine ting, de forsvandt. Og det var ret mærkeligt, men det var egentlig, hvad der skete. Som I kan se, så er der ikke nogen kister lige her, så det har der været, men det er der ikke mere. Og det er meget mærkeligt. Så jeg skal ovenpå. Heroppe har vi en hund og en ko, og konen hedder Conrad. Se, blomsterne er selv væk. Det er mega mærkeligt. Kisterne, blomsterne. Der er også en blomst hernede ved indgangen. Meget mærkeligt. Den her kiste, den er ikke væk. Den er til gengæld tom. Og så har jeg egentlig bare en kulfarm her. Men det er også væk. Alt kullet, det er væk. Så det er jo det. Ja, det er jo som det er. Så havde jeg begyndt på et hul her, hvor jeg ikke minede oversnø. Jeg havde en bro over vandet her. Og herover der var der en village. Hvis vi lige kan finde den. Jeg er ret sikker på, at der ligger en village her. Og der har jeg nemlig bygget sådan noget her. Sådan en boks her. Hvor jeg har puttet villagers ind i. Og så kunne de egentlig bare blive, som de har lyst til. Og der er faktisk kommet en iron golem. Det havde jeg ikke lige set komme. Men det, der, det var i hvert fald, hvad jeg har fået lavet på min single play. Over 60 episoder på det her. Og det var simpelthen fordi, jeg ikke klippede i min single play. Det var bare 20 minutter, ren køre. Lave et eller andet, og hvis man ikke får lavet noget ærgerligt, det var en episode. Boom. Det var sådan, jeg tænkte dengang, og ja, det var sgu måske ikke så sjovt at kigge på i længden, men det var sådan, jeg kørte det dengang, og det var egentlig også, altså grunden til, at jeg slettede den, det var simpelthen fordi, at den var så dårlig. Min stemme, den har forandret sig sådan virkelig meget gennem tiden, og den måde, jeg tænkte på sådan dengang. Jeg ved godt, 8 måneder, det er måske ikke så lang tid. Jeg ved ikke, jo, 8 måneder, ja, nok 8 måneder siden. Det er måske ikke så lang tid igen, på en måde, jo, men altså, en stemme har forandret sig virkelig meget på 8 måneder. Det har den i hvert fald i den alder, jeg er i nu, så ja, det er i hvert fald grund til, at jeg slettede den. Og så også fordi, at den fyldte på min kanal, og jeg synes det var dårlig content, så jeg valgte at slette den. Men videre til næste single player. Vi har Geometry Dash. Det var et lille minigame, som jeg spillede. Eller som jeg ikke spillede. Det er faktisk noget, jeg selv har bygget. I'm not gonna lie. Det var det, jeg selv har bygget. Jeg havde lavet nogle regler her. Det var egentlig ikke noget, som jeg kørte videre. Standard reset for a couple of seconds. Jeg kan ikke helt huske, hvordan den fungerer. Rules. When you step on the pressure plate, the clock starts. You have 30 seconds to get to the end. If you don't make it. Try again. If you don't make it, try again. Okay. Don't break any blocks and don't get angry. Wow. The lava can be a little buggy. Sorry about that. Play on peaceful. Play on nighttime. Så det. Okay. Så det var egentlig et minigame, jeg lavede for noget ret lang tid siden. Den tæller ned. Det er fancy. Det er det fancy. Man skal egentlig bare løbe igennem. Man skal skynde sig lidt, fordi hvis man bare stopper op en gang, så er man egentlig tabt på en måde, fordi man skal nå sådan en speciel ting hernede ved enden, som der kommer sådan en ud der, som I kan se der. Så den skulle man skynde sig at få.
Ja. Når man er vundet, så kommer man ind igen, så kan man egentlig bare brænde sig selv, så det er jo som det er. Så det er jo fedt. Ja, det var egentlig bare det minigame, som jeg lige havde fået lavet. Vi har noget Redstone-verden, den kan vi også hurtigt vise. Jeg går ikke sådan overall så mange af de her ting. Wow, det er den forkerte Redstone. Jeg har en anden Redstone-verden, jeg ved faktisk ikke, om jeg har slettet den nu. Det var det mit design til, for at teste, om jeg kunne gøre det her på min kofarm inde på Cassiopeia, uden køerne de døde, mens det stod derinde. Og det virkede, så der kørte jeg den videre ind. Men det er egentlig alt, hvad jeg har inde i den der. Det var ikke multiplayer, vi skal ind i. Tutorials. Det må være... Det er faktisk her, hvor jeg laver mine tutorials. Som I kan se, så har jeg lavet den her tutorial. Og så er jeg egentlig klar til at bare lave flere tutorials derudaf, hvis det er. Så det er jo nice, den kører stadig, for det vi lavede tutorialen. Lækkert. Så lad os se, hvad har vi ellers? Vi har en nice hus. Ja, fancy navn, hva'? Det beskriver det rigtig godt, synes jeg. Den her, det var faktisk en survival-verden, jeg kørte på et tidspunkt. Men ja, den er ikke kreativ nu. Jeg ved ikke hvorfor. Jo, det kan jeg egentlig godt huske. Det var fordi, jeg ville tage billeder af det her hus, som jeg havde bygget. Og så sende det ind til Minecraftforum.dk, og så høre, hvad de havde at sige. Og de kunne faktisk meget godt lide det. Så det var da lækkert. Det er et design, som jeg har fået for en YouTube-video. Men jeg har rigtig, altså jeg har sådan lavet det lidt om selv, vil jeg sige. Men ja, sandheden ved det her, det er faktisk, at jeg har bygget det hele i survival. Ja, jeg lever ikke. Det hele det er survival bygget. Så ja, det er jo fedt. Og så har jeg en virkelig grim kælder, hvor der skulle ligge noget kylling. Og jeg har sådan en kulmaskine der. Så ja, der ligger noget træ. Okay. Vi er kreative, det er rigtigt. Nå, men ja, jeg tror vi smutter hurtigt videre til det næste. Vi har Nana's World. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvem Nana er, det er det er min lille søster. Så lad os se, hvad har hun lavet her. Okay, hun er så ikke nået så langt, kan jeg se på det hele. Så jeg næsten ikke kan lave så meget. Hun har ikke rigtig nogen kister. Hun har bare gået rundt og samlet blomster og kød. Så det... Ja, jeg tror ikke, vi skal ind og lave så meget her. Hun har ikke spillet herinde i lang tid, så... Ja. Så har vi Joachim Jørgensen og David, og det er simpelthen... Joachim, det er... Eller Joachim og Jørgensen, det er min... Hvad det hedder? Papfætter, tror jeg. Godt, man kan kalde dem. Jeg ved det ikke helt præcist, men det er i hvert fald nogen fra min familie. Og det var også dem, som vi holdt jul med. Og det her, det er egentlig bare en verden, vi har. Lad os lige se, kan jeg gå i game... wow, game mode 3? Ja, okay, fint. Det kan vi godt. Så kan vi lige se den her. Det her, det er deres huse. Det er egentlig sådan, de havde bygget. Så ja, det var ikke så meget ved noget, det var egentlig bare sådan hygge, sådan save. Og jeg ved fandme ikke lige, hvad jeg har lavet, hvad jeg har tænkt, da jeg skulle bygge min hus. Jeg tænkte sikkert bare, at det skulle være epic på sin helt egen måde. Og så har jeg en mine. Okay, men ja, jeg tror bare, at wow, hvad skal der lige få taget? Jeg har en farm, okay. Men ja, jeg tror, vi smutter videre til næste save. Vi har diskotek. Det var faktisk et skoleprojekt. I'm not gonna lie. Det er fordi, vi havde en lærer, som spillede Minecraft. Og vi spurgte, eller ja, vi spurgte, ja, det kan man godt kalde det. Vi spurgte ham, om vi måtte bygge et diskotek, fordi vi havde fået til opgave at bygge et diskotek, eller designe et diskotek. Og så tænkte vi, hey, det kan man jo bygge i Minecraft, og så ville det måske være nemmere at vise frem ved at tage screenshots af det her, og så vise det. Og det måtte vi godt, så vi endte med at bygge et diskotek, sådan en femmandsgruppe. Vi endte med at bygge det her diskotek. Det er måske lidt grimt udvendigt, men det var egentlig også det sådan... indretningen, som vi gik efter, og størrelsesforhold og sådan noget, vi skulle have med mål og sådan noget. Så det er ikke så meget designet udenpå, der talte, da vi byggede det her. Så ja. Okay, hvad har vi? Vi har 1,8. Ja, det er den, vi nåede til. Den kan jeg faktisk ikke huske, hvad er. Hvad kan det være? 1,8. Ja, det var det for lang tid siden, hvor jeg skulle lave min 1,8 review noget. Så havde jeg lavet den her
verden her. Og ja, det var her, hvor jeg viste, fordi der er Ocean Monument tæt på, og, og så viste jeg det egentlig bare alle de ting her på den her bjergtop og her i området. Så, så ja, den kan I gå ind og se, hvis I har lyst til det. Jeg tror bare, I kan søge på sådan Dudix Gaming 1.8 update, et eller noget, alt den stil, så, så skal I nok kunne ind, komme ind og se den. Så ja, det kan I gøre, hvis I har lyst til det. Lad os se. Vi har... Flot. Flot. Ja, det er sgu flot. Lad os se, om det så lever op til sine krav. Det, det bliver spændende. Flot. Er det her flot? Ja, det er sgu lidt flot. Det kan vi godt kalde det. Jeg kunne også kalde den... Nej, flot. Ja, vi kører med flot. Flot, det er det bedste navn til det her. 100p. Men jeg tror egentlig, at det var alle dem, som jeg har i single player. Så lad os hoppe videre hurtigt til multiplayer. Vi har Cashapaya. Den, som I alle kender. Den, som alle kender. Alle på kanalen elsker Cashapaya. Så ja, det er egentlig det er bare Cashapaya. Den kender I godt. Så ja, lad os hoppe videre til næste multiplayer. Vi har Cashapaya Kreativ. Der må jeg ikke gå ind, tror jeg, fordi der er mange, som bygger projekter derinde. Og jeg ved ikke, om der er nogle nye projekter, som jeg ikke må vise frem, fordi det er sådan, der bygger vi alle tingene, inden vi laver episoder med dem. For eksempel sådan noget testverden og sådan noget. Eller ikke testverden, vi laver testbuilds og sådan noget, for at se, om det vil være flot. Og så bygger vi det måske i en episode. Så det kan være, at der er nogle nye builds, som jeg ikke må vise frem derinde. Så det gør vi ikke. EverPP, den kender I også. Forhåbentlig. Det er dem, som holder Cashapaya åben. Eller, ja, kørende. Skal vi se, om der er nogen på. Det kunne da være hyggeligt. Så kommer det der lige hurtigt med en video. Mm-hmm. Ja, der er der med sandt nogen. Hvor mange er der? Der er nogle stykker. Benjamin er herinde. Og Larsen. Og Kronborg og Lok Thompson og nogle andre. Hey. Så ja, der er kage her. Den kender vi også. Så ja. Lad os hoppe videre til den næste. Vi har Mindplex. Den burde jeg også kende. Det er sådan en rimelig populær server. Lad os se. Ja, Mindplex. Det er bare minigames og sådan. And stuff. Så ja. Det er jo nice. By the way, der vil være IP til alle de her servers her ned i beskrivelsen, så der kan I gå ned, og så kan I se, om I har lyst til at join. Selvfølgelig så vil der ikke være IP til Cashapaya og Cashapaya Kreativ. Det kan I godt tænke jer til, forhåbentlig. Men ja, alle de her, hvor alle kan joine server-agtige nogen, der vil være IP. Det her, det er Hypixel. Det burde I måske også kende. Det er også bare minigames. Jeg spiller faktisk ikke så meget på Hypixel. Jeg har MCSG. Det er survival games, og ja, det er sådan for de lidt mere tryharder typer. Så ja, det er egentlig bare survival games, som man kan joine. Den danske PvP, det var en, jeg spillede Prison på et tidspunkt. Jeg spiller ikke så meget på den mere. De har faktisk lavet lobbyen om. Spændende. Men ja, det er faktisk en dansk server, som navnet nok også siger. Men ja, Eximus, det er UHC, som I kan gå ind og spille. Hvis I lige har lyst til at spille noget ultra hardcore, så kan I gå ind her og join i hvilken som helst bane. Og så kan I spille noget ultra hardcore enten solo, eller I kan køre team med folk, I ikke kender. Så ja, det er jo rigtig, rigtig fedt. Så hvis I vinder, så kommer jeres hoveder op her. Ja, det er jo nice, det er rigtig hyggeligt at spille derinde i hvert fald. Glowstone PvP, det var en PvP server, som Nico, han var sådan admin-agtig noget på et tidspunkt, som jeg egentlig bare spillede på for sjov, når han også var inde sådan, og måske snakkede over TeamSpeak med ham og sådan lidt for sjov, så det var hyggeligt nok. Kan man komme herned? Jeg har ikke været herinde i lang tid, så jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Har de fået nyt, ja, okay, de har fået nyt, ny arena, så ja, det er jo egentlig også okay. Men lad os hoppe hurtigt videre til den næste. Vi har Swish. Den
kan vi også lige hurtigt gå ind på. Den har jeg lige lagt en video op med, sammen med Per og Bisse, så den kan I også gå ind og tjekke. Den er i hvert fald rigtig, rigtig god, synes jeg selv. Der er i hvert fald, altså jeg har brugt sådan lidt tid på redigering og sådan noget lidt, gjort lidt sjov ud af den, så, så det var faktisk rigtig, rigtig hyggeligt at optage med Bisse og Kasper. Så ja, det her, det er Swish, og det er egentlig bare sådan noget, hvor man kan tage hold mod hold, PvP. Bedst ud af tre runder, tror jeg nok, eller den, der først når tre runder, tror jeg nok, nærmere der. Så ja, det er jo egentlig også hyggeligt nok. Sidste, men ikke mindste server, det er Shizuma, hans plot server, som jeg egentlig ikke spiller på så meget. Det var egentlig bare fordi, at han havde sin, hvad kan man sige, han havde sin server, han var inde på sin server på et tidspunkt, og så kom jeg ind og joinede, og jeg fik et screenshot med ham, og det var mega nice. Og jeg fik faktisk også et screenshot med hende her, Fall Symmetry, så det er jo nice. Jeg er ret sikker på, at det her, jeg ved ikke, hvad for en der er til Shumas. Det kan jeg ikke huske. Jeg tror måske det er den her. Er det den? Wow. ABCDF. Wow, okay. Okay, jeg ved det ikke. Men det er i hvert fald hans plot server. Den kan I også join, hvis... Altså, nogle gange så er han inde på serveren. Det er sådan ret hyggeligt. Så det er hyggeligt at være herinde. Lige at tjekke, om han er inde. Og så flyve rundt og se, hvad han laver. Så ja. Det var egentlig alt, hvad jeg havde til jer i dag. Jeg spiller desværre ikke Minecraft Realms. Jeg ved ikke helt, hvad fanden det er. Det er ikke så... Ja, det er ikke lige mig. Og jeg har ikke rigtig undersøgt, hvad det er så meget. Så ja, det var egentlig mine verdener på Minecraft. Så ja, der vil være IP til alle serversne, jeg har, ned i beskrivelsen. Og så håber jeg, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne give den en like. Jeg ved ikke helt, om I kunne lide den her slags video. Det var bare lige en hurtig idé, jeg kom op med for sjov. Og så må I sige, om I kunne lide ideen eller ej. Det var i hvert fald rigtig, rigtig hyggeligt lige at vise det frem. Det hele. Og ja, som sagt, håber jeg, at I nød videoen. Kan I have det godt alle sammen. Hej hej.